Altså. Ja, hej. Frank. Hej. Artef. Sidder lige ved siden af. Ja, hej. Vi sidder lige og holder op møde. Ja. Jeg synes, vi gider sluk for Ghetto Blasteren. Næh. Kan du ikke lide det? Faktisk er jeg ikke helt vild med den type musik. Okay. Er det sådan en bestemt irritation rettet mod etnisk musik, eller? Jeg synes, det er så langt. Ja. I det. Det er sådan lange numre. Mm. Okay. Altså, et godt popnummer var 3 minutter. Det er noget, du har tænkt over, kan jeg høre, i hvert fald. Der er blik slukket. Nej, det gør det i hvert fald ikke. Mm.